De fleste tror, de skal sidde rigtigt, altså med den rette holdning, og så slipper de af med nakkesmerterne. Men det er forkert. Du kan ikke sidde rigtigt eller forkert. Du kan sidde for lang tid, og så ender du med at få ondt. Skift stilling ofte, og øg din kapacitet gennem træning. Så er du bedst stillet. Nu viser jeg dig 2 små programmer på 6 minutter hver, som du kan lave skiftevis fra dag til dag. Begge programmerne er sammensat af 2 øvelser. En øvelse til at få noget bevægelighed i nakken og ryggen, og en til at styrke dig. Du skal bruge en elastik til øvelserne, og ellers så skal du bare følge med. Vi starter om 3, 2, 1. Sådan. Rækker langt frem, skyder ryg. Åbner op, kigger op og tilbage. Pust ud. Træk vejret ind. Prøv at se, hvor meget bevægelse du kan få igennem din ryg. Ved at lukke sammen. Og åbne op og kigge op til sidst. Så skal du have fat i elastikken. Vi skal til styrkeøvelsen. Stil dig på den med begge fødder i en behagelig bredde, ligesom du lige stod i. Rul den rundt en gang i hænderne. Kom op og stå. Og så er du klar. En skulder ad gangen. Højt op. Drej i ryggen. Højt op. Og drej i ryggen. Skuldrene kommer godt op. Skiftevis, men også ned igen. Luften ind. Pust ud. Kombiner det med at kigge dig over skulderen. Du er hele tiden i gang. En glidende bevægelse. Og du kan altid spænde elastikken mere op, hvis du synes, det var for let, eller lige løsne den en gang, hvis du ikke kan holde til de 45 sekunder. Sådan. Det var en af hver. Du kan sådan set bare blive stående på elastikken, så kan vi nemt få fat i den bagefter. Og nu skal vi til den første øvelse igen. Dyb indånding, og gør klar til svømmetaget her. Pust ud. Træk vejret ind. Åbne op og kigge op. Lille ekstra detalje. Du bruger håndledet bagover, mens du kigger op. Får lidt stræk på underarmene. Det kan du lige så godt tage med. Det giver alt sammen. Så for skuldrene bliver nede i den her. Og sådan der. Skal ned og fat i elastikken igen. Ruller rundt en gang i hånden, så sidder den næsten fast af sig selv. Og du står. Klar. 3, 2, 1. Og drejer og løfter skulderen. Hvor langt du kan dreje, både gennem hele ryggen og nakken, kig over skulderen. Hvis du ikke lige har en træningselastik, kan du også bruge et sæt håndvægte. Det fungerer helt lige så godt. Eller 2 vandflasker, hvis du hverken har det ene eller det andet. Sådan der. Vi er klar til sidste omgang af hver. Og så er vi igennem dagens træning. 5, 4, 3, 2, 1. Og vi dykker. Ud. Ret op, kig op. Nogle gange så er der nogen, der får ondt i nakken, og skal kigge bagover. Og så er det fordi, vi ikke får rettet op først.
Det hjælper gevaldigt, hvis man lige får åbnet brystrykken, inden man bøjer nakken bagover. Der. Så kommer nakken. Lige det sidste her. Godt, vi skal have fat i elastikken. Sidste gang. Prøv at få fat nogenlunde lige højt. Jeg tager udgangspunkt i knæene. 3, 2, 1. Vi er afsted. Det gør ikke noget, skulderen kommer frem her i starten, men vi sørger for at få den godt tilbage, når vi drejer tilbage. En cirkel i skuldrene skal du tænke på, som er så stor som overhovedet muligt. I de sidste her 10 sekunder, så er vi igennem det hele. Sådan der. Godt gået. Det var dagens træning. Dag 2. 2 nye øvelser, samme opbygning. En mobilitetsøvelse, en styrkeøvelse, 45 sekunder og 15 sekunder imellem. Starter om 3, 2, 1. Hagen til brystet. Holder hovedet rulle ud til siden, mens vi rækker ned med modsatte hånd. Ind over midten. Og rækker ned med modsatte hånd igen. Hver gang du kigger til venstre, rækker du ned med højre hånd. Så får du et dejligt stræk hen over nakken og halsen. Og skifter. Puster ud til siderne. Du er ikke travlt, men du skal hele tiden være i bevægelse. Sådan. Vi skal til styrkeøvelsen. Du skal fat i elastikken. Tag fat lidt bredere end din skulderbredde. Hold den op foran øjenhøjde. Derfra så trækker du ind til brystet og op igen. Så kører en lille bue bagud og nedad. Og så når jeg mærker, at elastikken rammer brystet, så løfter jeg brystet ind i elastikken. Kontrolleret begge retninger. Samle skulderbladene og lad dem vandre frem igen. Lige de sidste 5 sekunder. Så. Læg elastikken ned igen. Nu gør vi skuldrene et par gange. Så er vi klar til den første øvelse en gang til. Start med at få hagen godt ned til brystet, så det måske strækker allerede lidt i nakken. Så ruller du bare ud til siden, stille og roligt. Rækker ned med modsatte hånd igen. Puster ud til siden. Hvis du har lyst til at fortsætte lidt længere bagover med nakken, så du får et stræk på forsiden af halsen, så må du meget gerne det. Det kan også være en rar ting. Det jeg står og gør med armene her, det er bare for at være tydelig omkring hvilken arm jeg strækker. Du kan selvfølgelig bare lade dem hænge ned til siderne, men sørg for at række ned hele tiden. Og ved at bevæge dem sådan her, så bliver jeg hele tiden mindet om. Sidste gang. Der. Fat i elastikken igen. Sørg for at justere den til en god bredde, og det betyder, at du fra starten har noget modstand, så den ikke er løs. Og at du samtidig har styrke nok til at trække så langt tilbage, at der stadig er modstand på den, men uden at det begrænser dit bevægeudslag, så du kommer hele vejen tilbage der. Indånding. Brystet højt og ind i elastikken. Udånding.
giver langsomt lidt. Og så en fornemmelse af, at dine skuldre begynder at krybe op om ørerne, så får dem lige ned på plads. Det var ikke meningen. Det er meningen, at elastikken er i øjenhøjde, men at skuldrene er nede. Og den sidste, sådan der. Lægger den ned, et sæt tilbage hver, så er vi igennem det hele. Ned i gear. Så har jeg været godt ind, og vi bevæger os ud til siden igen. Puster ud, rækker ned. Lige det sidste ud af øvelsen. Ræk godt ned. Se hvor langt du kan komme i bevægelsen nu i forhold til da vi startede. Sådan. Til den sidste styrkeøvelse, så er vi færdige. Tilbage til en god bredde. Elastikken op i øjenhøjde. Skuldrene nede. Og trækker til brystet. Og langsomt frem. Åbner op og fører langsomt frem. Der er ingen grund til at gå ind på midten her, hvor der ingen modstand er. Du stopper bare så snart du kan mærke, at spændingen er ved at ryge ud af elastikken. I de sidste 12 sekunder. Sammen en sidste gang og åbner op. Perfekt. Godt gået. Lav de 2 små programmer skiftevis. Så du laver det ene dag 1, det andet dag 2, sådan så du i alt kommer op på 4 gange om ugen, altså 4 gange 6 minutter. Skulle du mod forventning stadig være plaget af din nakke, have ondt i dagligdagen, så tøv ikke med at putte en gratis smerteundersøgelse. Så kommer du herned til os, vi laver en individuel vurdering, kigger på din nakke, undersøger den i bevægelse og finder specifikt de øvelser, du skal bruge til at få det bedre.